Hey guys. Hallo, så vi skulle hoppe, eller ikke hoppet, men vi spiller Minecraft Faction. Ja, vi laver en Factions Let's Play. Let's play, Så yes. ja, vi har tænkt os sådan at lave et hus her. Jeps, vi har fundet en klippe med, der er heste udenfor herover. Tænkte, det var et fedt sted at slå os That is a ned. dirty horse. Okay, Der er smart, ja. okay, kom her. Og så vil vi slå os ned inde i det her klippe her. Ja, vi har lovet ejeren af serveren, at lægge IP til serveren i beskrivelsen, så det skal vi nok gøre. Ja, hvordan skaffer vi lige lys? Havde du taget noget af det der kul, der var derude? Ja, jeg har lige noget kul, men ja, okay. Har du til at lave pinde? Jeg skal nok. Okay, fint. Så vi kan se, hvad vi laver. Yes. Jeg har altså kun til 4 fakler. Om det er fint nok. Jeg har kun én kul. Så har vi sgu lys. Men vi behøver da ikke gå så langt ned, vil jeg sige. Nej, det er bare... det var forkert. Nå. Men den må godt være lidt langt ned alligevel. Okay, hvis du tager højre side, så tager jeg venstre side. Det skal være pænt, dude. Ja, du mangler den der. Der skal være trappe. Jeg har taget den. Du er godt klar over, at det her, det er ikke... Ej, det ved jeg godt. Det var en fail, men jeg kan ikke gøre det om nu. Lad os komme dernede. Jeg retter lige det her, ikke? Let's get down. Hvor hurtigt kan det gøres? Yes, fyrværkeri. Det er lækkert. Det er lækkert. Og hvad fanden er det, du laver her? Hvad for noget? Hvad her? Ja. Ej, hvad laver han nu? Jeg retter det. Ikke? Skør du er. Jeg er en lille smule perfektionist, kan man godt sige. Ja, det er da også kun til nogle ting. Ja. Nå, du har lige besluttet dig, hvor du vil slå dig ned her? Nej, jeg har lige besluttet mig for, at jeg vil lave sådan en her. Ja. Det kunne man også. Jeg er en lille smule perfektionist. Jeg ved ikke, hakker i bloksen også med dig? Hakker? Nej. Jeg er sådan set ikke, de nogle gange ikke røg væk. Det er dig, der har en lag i computer. Nej. Det er det i hvert fald ikke. Hvad sagde den? Hvad fanden laver du? Der er en grotte. Ej, det håber jeg kraftedeme ikke. Ja, stik den ud. Kul. To sek. Der er kul. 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 Der er kul. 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 Hvorfor gør du kul? En grotte. Kul. Der er fucking meget kul. Det er godt, ikke? Jo, det er pisse godt. Altid kommer kul. Yes. Jeg vil sige, vi er madmangel lige nu, ikke? Du har. Ah. Prøv at skrive Kickstarter. Kan man det? Ja, det tror jeg. Hvad er der hernede? Prøv at gætte, hvad jeg fandt. Hvad? Jern. Jeg troede lige, du havde fundet en spawner, mand. Det kunne også være nice. Men lige nu har vi bare brug for jern. Sådan. Og jeg magter næsten ikke at finde en spawner, for jeg ved godt, hvem der kommer til at lave den. Nej, ved du det? Ja. Hvem? Mig. Nej. Jo. Nej. Jo, for jeg kan finde ud af at lave nogen, der virker. Det kan jeg da også. Jeg må ikke lyve. Det kan jeg da. Ej, jern. Det kan du kraftedeme ikke. Jeg har masser af jern hernede. Er du sindssyg? Det her, det er sgu en fin start, vil jeg sige. Det vil jeg også. Nej. How to get up. Der. Shit. Der var sgu da en skeleton der. Fuck. Prøv at gætte, hvad jeg fandt. Hvad fandt du? Prøv at gætte. Ej, det er vel ikke diamond, vel? Er det lapis?
Hvad tror du, det var, du sagde til at starte med? En spawner. Nej, Lapis. det er før. Diamond. Ja. Hvor fanden har du fundet diamond henne? Jeg laver sgu da sjovt. Just Jeg kidding. vidste det, mand. Nej, nu gik du ind. Sådan. Hvis du går længere ned, er der mere jern. Yes. Og husk, I kan altid skrive, hvis jeg har forslag, kommentaren til noget, vi kan gøre bedre. Noget, vi Et eller andet. bygge. Et eller Noget, vi andet. kan bygge. Hvad I har lyst til. Shit! Hvad vi kan gøre bedre, hvis I... Ja, det har jeg nok sagt. Men hvis I... jeg troede lige, jeg havde fået noget spawner, mand. Pis. Ja. Jeg ved ikke, vi har tænkt os, tror jeg, at vi laver det op i episoder. Ja, for Og ellers så- bliver det her lidt kedeligt at kigge på, vil jeg sige. Ja, hvad hedder det? Og så, Hvis I skulle Den- have sådan en totalt lang video. det er selvfølgelig episode 1. Og så episode Yes. 2, det kommer til at være fra min side af, altså hvor jeg filmer. Og så bliver det sådan skiftende, så jeg ikke kun ser det fra Nikolajs vinkel. Det er selvfølgelig kedeligt, det ved jeg godt. Ej, det er sgu da ikke kedeligt. Det er da kun sjovt. Nej, det er sgu ikke. Du er så kedelig, mand. Kraft. Du er så kedelig. Nå. Lava, vandfald. Blub, Okay, blub. jeg skal sige en Diamond! fejl. Nej, fuck af. Det er rigtigt. Du lyver. TB til mig. Nej, Det er rigtigt. Det er rigtigt. du lyver. Det er rigtigt. Du lyver. Det er rigtigt. Jeg mener det. Jeg gider ikke Redstone. diskutere med dig. Det her, det er ligesom børnehaven. Det er rigtigt. Det er lyver. rigtigt. Det er rigtigt. Seriøst, jeg mener det. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Fuck, der er meget. Oh. Jeg laver lige en ovn og sådan noget nu. Det her, det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Crafting Banshee. Der. Væk med det der. Nej, hvad kan man? Jeg kommer i level af at fucking hak. Nej, Nikolaj kommer level af at hakke. Ja. Det er godt. Af at hakkebøffer. Okay, nej, det er kedeligt. Det var dumt at høre. Det var virkelig dumt. Hvordan fanden kan du finde på at sige det? Kæft, det lød dumt. Ja, Ej, hvor er det dumt. du lyder også dum. Dude, I know where vores base skal være. I know where vores base skal være. Godt sagt. God dansk. Nej, det er god engelsk. Nå, hvor skal vores base så være hen? Der har været allerede nogen hernede. Jeg har en bue nu. Hvordan ved du, der har været nogen? Ja, fordi jeg lige har set cobblestone. Det kan da også være, det er lava og vand, der har lavet det. Der er intet lava eller vand siden af. Okay, Så du vil have, at vi skal løbe længere væk? Ej, vi bliver sgu her. Ja, det synes jeg også, vi burde. Kom her. TP til mig. Ja, jeg skal lige til det her diamond for helvede. Go fuck yourself. Det er så. Hvad gør det med? Guys, købe Okay, yes, sådan der. Se, på den her server starter man, fordi de er sådan nogle dejlige nogle, starter man med 64 blokke. obsidian. Mm-hmm. Det er bare dejligt. Det er lækkert. Så Det er skønt. fuck, det er godt. Guld. Jeg skal lige vende mig til Minecraft. Kraften også fundet guld nu. Lava. Dæk det til. Kan du claim? Du skal lige overclaim. Ja, jeg kan godt claime. Godt, Ja. det er fordi, at så skal vi lige se, hvor den claimer henne. For jeg gider ikke begynde at sætte obsidian, hvis den ikke claimer det rigtige sted. Det vil være lidt nederen, bare sådan, ja, nu har vi så sat obsidian, men ja, vi kan ikke fjerne det igen. Kan vi ikke? Der er mange gode ting lige nu. Det er meget muligt. Det var da en meget god grotte, den her. Det er meget muligt. Okay, nu gider jeg ikke at tage efterlade nogle spor. Hvad? Ikke efterladet nogen spor. Okay, jeg fik 9 diamonds. Nej vel. Fuck dig. Det er sindssygt. Og jeg får det hele. Så du får en skid. Nej, jeg bruger ikke X-ray. Det kommer jeg også til at se, når jeg ser det fra min vinkel. X-ray. Vi er ikke cheaters. Cheaters. Nej, for han kan ikke engang stave til det. Vel? Understreger jeg. Understreger du?
Ja, Lol. jeg vil ikke blive kaldt cheater. Det vil jeg ikke. Det går jeg ikke med til. Så kan du være, at du for første gang skulle være med cheat, faktisk. Cheater aldrig. Nu fjerner jeg lige det der lorte lava. Nå, det er CP til dig, Nick. Ej, virkelig. Kan du Ja. så ikke gå lidt mere til højre? Så er du Nej. TBS. Er du hårdere? Ja, du er. Jeg kan se her. Se her. For creeper! Creeper! Get your fuck out of here. Nå, sådan. Nixon, se her. Det er true. Ja. Okay, claim lige det her, hvis du kan. Okay. Fordi Stil mig her. jeg vil gerne have det her område. Fordi så slipper vi for at fjerne en masse shit. Sådan. You claimed lane for your faction from wilderness. Yes. Hvor er det til? Du er vores den der tingeling, så du får sgu lidt mit obsidian. Du er vores den der tingeling, kalder vi dig for. Tingling, ling, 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 ling. Der. Fra hvorhen? Hvor langt går det her hen? Nej, det magter jeg ikke. Hvad skal jeg gøre lige Kan du nu? ikke lige lave en jernhakke til mig? Bla bla Så bla. det her Her, går hurtigere. take this. Og så kast lige diamant. Så laver jeg nogle 2 diamant. Eller en diamant til hver. Spyt det ud, for satan. Spyt det ud. Det var godt, Nick. Ling, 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 ling. Nikolaj kan ikke finde at gøre sine ting. Let's go this way. Okay. Nikolaj, jeg har noget til dig. Her. Her, Nixon. Værsgo. Jeg laver altså også lige nogle kister. Du har altså ikke droppet noget? Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jeg har ikke fået den. Jo. Så kom og vis mig, hvor du smed den. Helt seriøst. Stop nu. Jeg smed den lige her. Det har du ikke gjort, for fuck's sake. Jo. Jeg har den ikke. Nå. Ej, fucking lort. Er det bare for sjov? Jeg vidste det. Hvorfor kan jeg ikke? Du synes Det er fordi, du er ligeglad. Hvis nu det havde været din hakke, og du havde lånt den ud til mig, så havde du sagt, fuck dig. Jo. Selvfølgelig er jeg ligeglad. Ja, Det er en fordi skide- det går ud over mine ting, så du er ligeglad. Det er en skide diamant. Ej, Du skal virkelig. ikke sige til mig, at vi er rige på diamanter allerede. Jo, for satan. Har du ikke lagt mærke til det endnu? Nå, men jeg vil gå ned og mine. Fuck dig, du skal hjælpe. Næ. Det er dig, der klarer det. Du er den der faction halløjse ting, der laver de ting der. Skrid af, eller skrid helvede til, mand. Du skal hjælpe. Jeg laver bare en trappe ned. Så må du sige, hvad du vil. Nej, du skal kraftedeme ikke lave nogen trappe ned. Nu er jeg i gang. Ej, fuck det ikke. Fucking kilo. Kunne du ikke have gjort det væk? Bare. Næ. Jo, du gør. Nej, Ellers hælder jeg lava ned i hullet. det er fint nok. Så nederen du er. Nå, men jeg er iskold. Jeg mener det ikke. Jeg er iskold. Iskold. What? Jeg er iskold. Som en bruser. Dig. Der er bruseren. Gør det med varmt vand. Sætter bare en masse på hver rode. Jeg synes, du er lidt stille, Nick. Ja, fordi at jeg skal rende og lave alt sammen, og du ikke laver en skid. Du er meget stille, Nick. Fuck dig. Du er alt for stille, Nick. Jeg er allerede nede ved Bedrock. Ja, du kan Fedt. godt tage ned og skaffe en masse op. Shit. Lava. Fuck. Shit, mand. Til sidst, så tror jeg, vi kan lave sådan nogle lavaskæres med Jonas. Altså, for helvede. Hvor det var en hel samling.
Men... Nej. Okay, hvor starter det? Det starter her. Jeg er godt nok lidt træt, vil jeg sige. Er du det? Ja, meget. Hvordan kan du Ved være ikke. det? Hvor lang tid har vi filmet nu? Er det ved at være første episode? Nej, det er det sgu ikke. Jeg skal lige lave det her. Jeg var lige ved at blive bange der. Når man træder på en redstone, så lyser den. Jeg troede kraftigt, at kom lava, på grund af, at det begyndte at lyse. Kraftede med nederen. Det er altid så skræmt. Ling, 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 ling. Jeg går What? En lille vise. Hvad sker der for det mimik? Den Min sagde mik? rrrr. Ja, den sagde rrrr. Ej, det er min stemme. Nå. Bare rolig. Øj, mand. Er du klar over, hvor mange Nothing is stages- wrong with my microphone. I swear, nothing is wrong with my microphone. Dude, er du klar over, hvor lang tid det her kommer til at tage? Det kommer til så lang tid, så derfor Skaffe tror jeg en masse bare, lava. det er derfor, vi klipper i det nu, Ja, og siger farvel. Ja, vi siger farvel. Det her var første episode Ja, af, Der kommer link i kommentaren, alt det sædvanlige. Kommenter, hvad I til vil den have, her vi skal server. gøre det næste, alt. Ja. I kan bare, Vi ses i næste episode. Næste episode. Og der skulle huset gerne være ved at være færdig. Ja. Vi ses. Der arbejder vi på det i hvert fald.